Ja, med din. Er du klar? Nej, jeg er sgu ikke. Træk bare vejret stille og roligt. Træk vejret stille og roligt. Træk vejret stille og roligt. Har du ikke finde hul eller noget? Træk vejret. Træk vejret. Så, nu kommer den snart. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Sådan. Så, træk vejret igennem den. Hvor er du lækker. Satan nemme klam, det Det er der. ikke skide godt. Det er godt. Nu skal han lige længere ned. Sådan. Du Prøv at kan rejse trække dig den op. igen. Vi skulle midt i midten. Du kommer op med dig. Jo, kom op med dig. Fuck, det er godt, mand. Ja, han kan mærke den dernede. Jeg vil så ikke pive så meget med det. Så venter om. Kan man se den i munden på? Ja, men han kan mærke den selv. Han kan selv mærke den, ikke også? Det er faktisk helt blød. Ja, det må han